Hej Tue. Som du kan se, så sejler vi mod Sundsøre, og sejlretning er pege mod Sundsøre. Men ikonet på færgen og heading, eller vektorlinjen, den peger mod Valsund. Dog drift peger, mod Sundsøre. Hvis vi går og lige skifter rundt til sejlretningen her mod Valsund, trykker på knappen, så er det det samme. Det vil sige, den passer kun, når man sejler mod Valsund. Dog, hvis jeg slukker AIS'en nu, så se hvad der sker med heading på Time Zero. Det går lige et stykke tid. Så vender den om. Det vil sige, at AIS'en den overruler Time Zero. Når jeg tænder for den igen, jeg gør det nu, så går det lige et stykke tid, så vender den forkert. Og så ser vi lige, om det kommer. Ja, der går lige et lille stykke tid. Så jeg lige har fundet satellitterne. Ja, så røg den tilbage. Og når røg på positionen på den. Problemet det er bare, når man slukker Time Zero, eller slukker AIS'en, så ryger alle AIS også, alle AIS listen herover. Altså nu er den kommet tilbage igen. Jeg håber, I kan hjælpe os med det.